Goddag folkens, og velkommen til Insider Fishing Danmark. I dag er jeg taget ud til østkysten omkring Horsens. Og som I kan se, så skinner solen fuldstændig. Og det er forår, og alt det her vand, jeg har omkring mig bag mig, det vil blive varmet op. Så der er okay gode chancer for fangst. Og så har jeg rigtig gode erfaringer med den her plads under visse forhold. Og de forhold, jeg er her i dag. Så jeg er ret spændt på, om der vil være fisk i dag. Det er et langt stræk, så jeg kommer til at fiske omkring 2-3 timer, inden jeg rykker videre til næste spot, hvis jeg ikke mærker noget. Dagens setup, det er en Sage-stang klasse 3 med double rig. Den ene flue er min inside-reje, og den anden, det kan I ikke lige se, men det er sådan en brændende variant noget. Det kan I også se ind på min side. Men følg med, og lad os se, om jeg har heldet med mig i dag. Så kom nu. Her er den anden flue, som jeg snakkede om. Den er rigtig fin. God flue, der har givet mig virkelig mange fisk i år. Men når vejret er sådan her, og vi er stadig i det tidlige forår. Det er slut marts, men anyway. Jeg starter altid med at fiske det lave vand af. Og nogle gange kan man virkelig blive overrasket over, hvor tæt fiskene egentlig kan gå. Så det gør jeg lige. Og for at spare på batteriet, så vil jeg lige tænde kameraet, hvis der sker noget. For at føles den her lignende. Der var allerede fisk. Hold da kæft. Der kunne I se, det var helt på det lave vand. Jeg tror godt, man kunne se det i kameraet. Det glemte jeg lige. Hold da kæft, mand. Er det ophængeren, den to? Nå, det starter da godt ud, må man sige. Helt tæt på land. Ikke mere end 3-4 meter væk fra mig. Det er faktisk en fin lille grønlænder. Og det var ophængeren, den to. I kan lige se den. Sidder lige, som den skal sidde. Fed med dig. Nå, men det starter jo godt ud, må man sige. Og grunden til at fiske med de her lave klasser, det er netop fordi, for at være ærlig, så 80. Nok mellem 60 og 80% af de fisk, jeg fanger, er ofte omkring målet, og så de der 55 cm. Og det kan en klasse 2 eller 3 sagtens klare. Det er ikke noget problem. Jeg har i hvert fald ikke oplevet det som et problem endnu. Men som sagt, det er derfor, det er så vigtigt at få fisket det lave vand af, fordi som I kunne se, så var det faktisk helt indtæt på land. Og der er ikke mere end 40-50 cm. Kom så. De går fandme, de går efter ophængeren, kan jeg se. Det kan da godt være, at jeg prøver at skifte helt tage rigget ud, og så bare køre med et rig. Det gør jeg også ofte. Hvis jeg kan se, at de bliver ved med at tage på min ophænger, så fjerner jeg sgu min hovedflue og bytter den om med ophængeren. Alt andet lige, så er det væsentligt nemmere at kroge den med hovedlinen. Ej, hun skal hovedfluen end ophængerfluen. Ja.
Hold da kæft, det stikker da helt af i dag. Åh, den er rigtig fin, den her. Det er faktisk en af de lidt større grønlænder. Men jeg kan også se, altså det her det er en målsfisk, og det er overhovedet ikke noget problem at fight den. Det gik forholdsvis hurtigt at få den på land. Ej, hold. Kom så. Og det er faktisk en rigtig fin fisk. 45 måske. Nu får lov til at komme ud igen. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville tage en fisk med hjem, men det er der er flere derude, der vil lege med. Der er lidt større. Ofte tager jeg altså fisk på over 45 cm. Det er okay at tage med hjem, synes jeg. Så er der er lidt kød. Lidt mere kød på dem end sådan en målsfisk. Men selvfølgelig, men det kan også være de der desperate dage, hvor man overhovedet ikke har fanget noget i et længere stykke tid, og så må man sgu bare nøjes med det, der er. Og det gør sgu ikke noget at tage to af sådan nogle fisk med hjem, men det er selvfølgelig også vigtigt at sætte ud, fordi bestanden er jo skrøbelig. Men nu går lidt kluder i det her. Det er så ulempen ved ophængerflue. Men det gør ofte, at du kan tune dig hurtigere ind på, hvad det er, de gerne vil have. Men det kan også være, grund til, at de tager mine ophænger, kan også være, fordi den går højere op i vandet. Så det er også noget, jeg skulle have sagt. Det her med, at fluen fisker højt op i vandet, det betyder altså også noget. Det er noget, der er vigtigt at huske på. Nu, jeg har også fundet dem i ikke belastede versioner. Men jeg kan bare ikke finde rundt i det i min flueæske, så det er ikke så godt. Men jeg har købt en anden æske, som jeg tænker, at den kommer kun til at bestå af ikke belastede fluer. Fordi så kan jeg sådan set kende forskel på den. Fordi de går helt højt op i vandet. Det er helt sikkert. Jeg er sikker på, at der går flere derude. Er der en, er der som oftest flere, især i den her tid af året. Og der er nok en masse... Solen har nok gjort, at der er en masse krible og krable herude. Også derfor er det vigtigt, altså selvom du får fisk lige på et bestemt stræk, så kan det altså godt betale sig lige bevæge sig lidt rundt. Fordi fisk er jo, altså de står jo ikke stationært, i hvert fald ikke for det meste af tiden. Så især de her grønlænderstimer, de trækker rundt frem og tilbage. Så som sagt, det er virkelig længe siden jeg har været herude. Og så den her plads har fisket rigtig godt hele vinteren igennem. Og jeg var faktisk lidt spændt på at komme ud i dag, fordi solen har stået på og skinnet de sidste lang stykke tid. Og der er nok en hel masse krible-krable, der render rundt herinde, tæt på kysten. Nå, jeg tænder lige kameraet igen, hvis der sker lidt mere. Fordi jeg vil gerne spare på strømmen. Jeg har nemlig et problem med, at jeg altid løber tør for strøm, når det er vigtigst. Nu er vi kommet hen på et hotspot, som jeg kalder det, her på strækket. Og der er et skift lige i bundforholdene herfra og dertil. Altså det går fra lidt leopardbund til sådan noget sandet, stenet-agtigt noget. Og her kan det godt stikke helt af en gang imellem. Så kan de være i det her lille område i et kvarter 20 minutter, og så er de væk igen. Men lad os se, om jeg har held med mig her i hotspottet. Og så et hotspot, det kan jeg godt finde på at fiske 2-3 gange på en dag. Så når jeg går frem og tilbage og fisker strækket, kan jeg godt lige at tage et par kast her, bare for at sikre mig, at de ikke lige er her. Hvis de ikke er her, så er det ikke god tegn. Så har jeg måske gået den forkerte vej.
fordi strækket fortsatte også hele vejen nedad på min venstre hånd, og jeg valgte at gå til højre. Så det er også sådan nogle valg en gang imellem, men man foretager, og så gå med sin mavefornemmelse, hvor tror jeg de trækker hen af. Ja, der var der en. Så holdt min fornemmelse alligevel rigtigt. Er det en pæn en, den her? Ej, den hoppede af. Den hoppede af. Jeg pressede den for meget. Men I kan også se, altså, jo mere man fisker et stræk, jo bedre begynder man at forstå, hvad det er for nogle forhold, der trigger fiskene. Under hvilket bundforhold plejer de at stå, osv. osv. Og det finder man kun ud af ved at fisk det samme stræk om og om igen under forskellige forhold osv. Det jeg personligt gør, det er, at jeg har noteret alle mine fangster, både nulture og bonanza-ture osv. Og specifikt også med GPS-koordinater og alt muligt pjat. Så jeg ved præcis, hvordan forholdene er, og hvor jeg har stået, når jeg har fået fisk. Men ej, det var lidt ærgerligt med den der. Det var faktisk en rigtig fin fisk. Men igen, det var nok fordi den tog ophængeren. Og på min ophænger, den er kort, altså selve linen. Og problemet er, at jeg sagtens gør den højere, eller længere undskyld, men det gør så også, at der kommer mere kluder. Men jo kortere den er, jo sværere bliver det, at den sidder ordentligt i fisken. Det kan også være, at jeg, som jeg startede ud med at sige, at jeg prøver bare at fjerne helt min hovedflue, og så kun sætte min ophængerflue på, og så se om det giver en bedre succesrate. Jeg plejer det ofte at gøre. Jeg skal prøve at starte recording. GoPro start recording. Nå, nu har jeg afmonteret min hovedflue, og så byttet den med min ophænger. Det er den her flue, de har hugget på. Fire fisk. To landet og to mistet. Det har været på den her flue. Alle sammen. Så nu har jeg fjernet den, og jeg er ret overbevist om det. Ja, det kan skyldes to ting. Enten så er det fordi den her flue gik højere op i vandet, eller så har de bare tunet sig ind på noget krible-krable, noget af den her størrelse eller form, whatever. Men den trigger den her. Så nu tager jeg mit hotspot og fisker det igen, men den her gang kun med den her ene flue. Så det bliver spændende at se, om det giver noget. GoPro, start recording. GoPro, start recording. Det var fandme fedt det her. Så var der fisk på, så det hjalp. Men det jeg gjorde her, det var, at jeg tog et par hurtige indtræk, og så lod den synke lidt, og så kunne jeg bare mærke, dup, mens den dalede ned i vandet. Den er så ikke lige så stor som den, jeg mistede, men trods alt også en fin fisk. Fin grønlænder. I saksen igen. Det er simpelthen vanvittig den her flue, altså. Jeg har ikke givet den navn endnu. Men den er inspireret selvfølgelig af Brenda. Den faldt. Der var ikke nogen pæn release der. Desværre, det må I leve med. Men nu må vi se. Det er fedt det her. Det første stræk, og allerede mange fisk på. Så bliver man sgu glad i låget, det gør man da.
Nå, nu har jeg fisket i lidt over 2 timer. Og jeg har fisket strækket rigtig godt af. Og på alle de hotspots, som jeg har herude. Og jeg har ikke mærket mere. Så det blev til 3 fisk på land, tror jeg, hvis nok. Og 2 tabte, hvor den ene var faktisk okay. Den vil jeg virkelig gerne have set. Men de 2 ophængeren til at starte med. Og så tog jeg min hovedflue af og byttede den med ophængeren. Og så sad den næste der bare. Men jeg mærkede ikke mere. Jo, jeg havde et enkelt hug lidt længere nedad af strækket, men det var så også det.